Frugter. A. Appelsin. Appelsin begynder med A. Appelsin. B. Banan. Banan begynder med B. Banan. C. Citron. Citron begynder med C. Citron. D. Dragefrugt. Dragefrugt begynder med D. Dragefrugt. E. Ægfruit. Ægfruit begynder med E. Ægfruit. F. Fersken. Fersken begynder med F. Fersken. G. Granatæble. Granatæble begynder med G. Granatæble. H. Hindbær. Hindbær begynder med H. Hindbær. I. Der er ingen frugter med I. I. J. Jordbær. Jordbær begynder med J. Jordbær. K. Kirsebær. Kirsebær begynder med K. Kirsebær. L. Litchi. Litchi begynder med L. Litchi. M. Mango. Mango begynder med M. Mango. N. Nektarin. Nektarin begynder med N. Nektarin. O. Oliven. Oliven begynder med O. Oliven. P. Pære. Pære begynder med P. Pære. Q. Guandong. Guandong begynder med Q. Guandong. R. Reps. Reps begynder med R. Reps. S. Stikkelsbær. Stikkelsbær begynder med S. Stikkelsbær. T. Teglbær. Teglbær begynder med T. Teglbær. U. Uvejia. Uvejia begynder med U. Uvejia. V. Vindruer. Vindruer begynder med V. Vindruer. W. Der er ingen frugter med W. W. X. Der er ingen frugter med X. X. Y. Yang Mai. Yang Mai begynder med Y. Yang Mai. Z. Zucchini. Zucchini begynder med Z. Zucchini. Æ. Æble. Æble begynder med Æ. Æble. Ø. Der er ingen frugter med Ø. Ø. Å. Der er ingen frugter med Å. Å. Nu har du lært om frugternes ABC. Prøv at se, om du kan finde flere frugter derhjemme. Hvis du kan det, så husk at dele dem i kommentarerne nedenunder denne her video, så andre børn også kan lære dem at kende. Husk også at like videoen, så flere børn kan se den. Og tryk på subscribe, så du ikke går glip af nye videoer fra Glimmerhjerne. Vi ses!